Monstrens deltager Victor Kron. Houbertons deltager frøken Fleur de la Cour. Hogwarts deltager Cedric Diggory. Fremragende! Vi har nu vores 3 deltagere. Men i sidste ende vil kun én gå over i historien. Kun én får lov til at hæve dette mesterens bæger. Dette mesterens sejrskraft. Trekampspokal! Potter! Nej. Harry Potter! Gå nu, Harry. Harry, for himlens skyld. Jeg protesterer! Harry, lad du dit navn i flammernes pokal? Nej, sir. Bad du en af de ældre elever om at gøre det for dig? Nej, sir. Er du fuldstændig sikker? Ja, sir. Det er tydeligt, at han lyver. Nej! Flammernes pokal er en meget kraftfuld magisk genstand. Kun en umådelig stærk forglemmelsesbesværgelse kan overliste den. Den slags magi mestrer en 4 år, så det er jo ikke... Det lader til, at du har tænkt det her grundigt igennem, skrækhøj. En gang var det mit job at sætte mig ind i troldmænds tankegangen, Karkaroff. Det husker du måske. Det kan jeg hjælpe ikke, Alistair. Jeg overlader det til dig, Barty. Reglerne ligger fast. Flammernes pokal fastsætter en bindende magisk kontrakt. Herr Potter har ikke noget valg. Han er fra og med i aften deltager i den magiske trekant.